Okay, jeg keder mig. Let's go en tur. Yeah. Fuck, jeg keder. Jamen, halløjse for nok. Morning bird. Den er snart. Klokken, den er 3 minutter. Vær ærlig, håber jeg ikke, de her bukser bliver beskidte. Altså, de er helt nye. De er sådan 2 timer gamle. Jeg gider ikke. Jeg har allerede gjort dem beskidte. Oh my god. Hun venter på mig. Vi skal ind og kigge på min fugle. Ah, beautiful. Eller er du færdig med at være kælling? Jeg bruger for vand. Kender ikke det der meme? I have escaped from the police. This is my new home with a pigeon. Jeg tror faktisk, det skal allerede jeg vil løbe. Godnat, cutie patooties.